Ja, det kan godt være, at jeg lige skralder lige her i. Den er super fin at se på. Wow. Det er den altså. Det har du sgu valgt med omhu, hva'? Ja, men altså, jeg har gjort det nogle gange faktisk. Har du det? Ja, jeg har, hvor jeg faktisk har spottet sådan nogle, der lignede noget, der skulle slagtes. Ja. Og så købte dem, og så et par gange har jeg så... Den, der stod oppe i stallen, det er også en, jeg har købt for ingenting. Er Og så solgte jeg den for 27.000. Ja, Det... den har ikke engang nogen papir, kan ikke noget særligt. Den er bare broet. Ja, det er Og sød. Ja, det er jo nemt, og det er faktisk også det, der er vigtigst. Folk, især dem, der ikke rigtig har noget, det er jo bare folk, der gerne vil have noget derude, der er sødt. Ja, den skal have et godt hoved. Ja. Og nu bliver vi så optaget her på, det er jo flot. Det har jeg ikke lige tænkt på. Nå. Bla, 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 bla. Hov. Og den er faktisk også, den plejer at springe ind i rigtigt og sådan noget. Den er ikke... Han er lidt, fordi han kommer til at springe frem for det indvendige ben. Det er den, og så det kan heste godt misforstå, så det skal du ikke være... Det er faktisk den eneste svaghed, han har, det er faktisk galopandspring. Ja. Så det skal du ikke... Jeg fik ved, om jeg fik det med på video, at hun lige lavede det lille hop. Det håber jeg. Jamen, det er jo faktisk ikke noget vildt. Nej, men det er det, hun gerne skal se, Julia, at der sker mere. Nå, nu kan hun så også høre det på video. Ja. Men det er jo også fint, det... Ja. Altså, du kan selv se, han går jo også til den. Han Ja. går jo